Jeg er jo utrolig glad for at være i MT Højgaard til daglig, men for ikke min hustru, hun skal høre på, at jeg taler arbejde hele tiden, så valgte jeg så at sige, at hvis jeg kan gøre mit arbejde til min hobby, så er det jo sådan set ikke mit arbejde, jeg taler om. Men det er stadigvæk MT Højgaard, jeg har i mine tanker. Der er uler i mosen. Rækkefølgen passer ikke sammen. Hey, gå nu videre. De har fundet på noget, der hedder Den Største Taber, hvor vi så en gang om måneden vejer os selv oppe i skurvognen. Jeg deler lidt pebernødder rundt.